Det er ikke for at overdrive noget, men jeg tror, at Chelsea vinder ligaen. Ja, det var den bedste intro, jeg kunne finde på til den her video. Jeg gad egentlig godt have siddet med sådan en fuld partyhat på, og bare lignet en, der nød livet. Have en af de der ting, man har i munden, hvor man vil sådan puste ind, og det bare siger, eller sådan noget, når det kommer ud. Bare sådan virkelig sidde og være fuld hype over det, men det har desværre ikke noget af jer derhjemme. Jeg var i Fakta, jeg var i Føtex, jeg var i alle mulige steder, og de havde det ikke. Så ja, virkelig trist. Men ja, anyways, nu når alt det der andet cringe intro, som jeg altid plejer at lave, er kommet ud af billedet, så lad os bare hoppe straight ind til det, vi skal snakke om i dag, som selvfølgelig er Chelsea-kampen mod Crystal Palace, som jeg altid gør. Jeg har lavet de her videoer efter, vi egentlig basically bare spillede en dårlig kamp. Jeg har ikke prøvet nu sådan rigtig, hvor vi har vundet en kamp, så nu glæder mig til at se, hvordan videoen klarer sig. Nu hvor vi sådan, der ikke er ligesom, jeg kunne forestille mig, at folk kom her for at grine, hver gang vi har spillet dårligt, ligesom med Arsenal Fan TV, men jeg glemmer til at se, om folk stadig er interesseret i at se det. Også selvom vi faktisk har vundet en kamp, hvor vi vandt den sådan rimelig fucking komfortabelt også. Ja, og bare lige hvis vi er i tvivl, så er titlen selvfølgelig clickbait, og det jeg sagde i starten af videoen, var selvfølgelig også bare en joke. Jeg skal jo prøve at få views på en eller anden måde. Men ja, hey, Chelsea vandt 4-0, vores første sejr i den her sæson i Premier League i hvert fald, efter vi vandt den første kamp i sæsonen mod Brighton, så har der lige været to kampe mellem et nederlag til Liverpool og en uafgjort til West Brom. Men vi er altså back on track, og også imod et, altså selvfølgelig er det et hold, vi skal slå Crystal Palace, men det er også et hold, der vi godt ved kan drille de store hold. Vi har sjovt nok lige set dem slå United 3-1 på Old Trafford for ikke så lang tid siden. Så altså, det var ikke fordi, jeg gik ind til kampen og tænkte, ja, den vinder vi 100% den her tværtimod. Men jeg blev så virkelig positivt overrasket, må jeg sige. Så lad os bare hoppe igennem kampen, som vi plejer at gøre. Vi har selvfølgelig første halvleg, hvor jeg føler, at altså, baseret på første halvleg, var det jo ikke nogen god performance. Men på den anden side, Crystal Palace prøvede heller ikke på noget som helst. De prøvede næsten ikke at skabe noget overhovedet. De stillede sig meget dybt tilbage, synes jeg i hvert fald. Jeg synes, det lignede en kamp, hvor Palace overlod spillet til os. Og det så også ud til, at de havde det helt fint med at gøre det, fordi vi formåede at skabe næsten ingenting i første halvleg. Altså, vi var så uinspirerede. Jeg synes egentlig, de danske kommentatorer, der var og kommenterede kampen, sagde det, opsummerede det perfekt. Det lignede bare sådan lidt, vi ikke rigtig vidste, hvor det skulle komme fra. Altså, hvem skal kreere chancerne? Hvilken måde skal vi kreere chancerne på? Det var sådan lidt, ja, jeg synes ikke rigtig, der var noget, der hang mega meget sammen i første halvleg. Det skal jeg have lov på, for der kommer i anden halvleg. Hold da kæft. Virkelig tidlig i anden halvleg kommer Ben Chilwell altså på tavlen med sit første mål i klubben. Og også i hans første Premier League kamp for klubben. Så virkelig, virkelig, virkelig tilfreds med det. I hvert fald fin start på anden halvleg. Jeg føler også, det er der sådan ligesom rykker kampen i vores favør, fordi vi vidste godt i første halvleg, at vi sad på det, og selvfølgelig burde skabe mere, end vi gjorde, og at vi så kom ud til anden halvleg med det samme og scoret mål, det gav bare en virkelig god følelse, sådan lidt af, okay, nu fik vi scoret, nu skal vi sådan set bare fortsætte at få kørt den her hjem stille og roligt, og det må man så også sige, at vi formåede at fortsætte med at gøre. Først et indlæg fra Chilwell, så simpelthen et mål og assist i sin første Premier League kamp for os. Virkelig, virkelig, virkelig tilfreds med det, skal jeg lige hilse at sige. Meget dejligt at se, at vi kan faktisk erstatte, Alonso og Emerson med en spiller, der faktisk kan finde ud af noget for en gang skyld. Altså, det er helt vildt stort for mig her. Laver altså der sidste Sumar, der hopper sindssygt højt op til den bold i øvrigt. Virkelig fint smækket ind, og så får vi selvfølgelig også to straffesparksmål bagefter, som, ja, jeg synes da, det er fint at dømme straffespark på begge to. Det er sådan lidt, ja, jeg selvfølgelig falder, Tammy og Kai lidt nemt. Det skal de jo også gøre, for der er jo kontakt, og selvfølgelig er straffesparken også korrekt dømt. Der er ikke så meget at sige til det, og Jorginho stille og roligt konverterer begge to. Godt at se, at han er kommet stærkt igen, efter han brændte det mod Liverpool for et par runder siden. Han scorede på sit straffespark mod Tottenham i straffesparkskonkurrencen, og han scorede også på de to, der har været her. Så virkelig fint, at han ligesom er kommet stærkt tilbage igen. Der var lige den her situation mellem ham og Tammy. Tammy, der egentlig gerne ville have taget straffesparket. Jeg tænker også, der er nogen af jer, der gerne vil høre mine tanker omkring det. Altså, prøv her. Jeg respekter, at Tammy går over, i hvert fald på det andet straffespark, og siger, hey, kunne jeg ikke få lov til at tage det? Jeg kunne godt bruge et mål for ligesom at komme i gang igen. Og jeg har ikke noget imod, han som sådan går over og spørger. Men det, jeg har noget imod, det er så at lave en scene ud af det. I stedet for at bare gå og sige, hey, Jorginho, hvad siger du lige til? Jeg lige tager den her. Og så siger han, nej, det gør du ikke. Og så sådan, nå, okay, fair. Altså, I'm sorry to say, så er der bare ikke noget at komme efter. Altså, der er et hierarki. Altså, er en årsag. Det er ikke for sjovt, der er et hierarki af, hvem der skal tage
straffesparkene. Altså, det er Jorginho, der ligger øverst, allerførst og fremmest, ligegyldigt hvad. Og hvis han er på banen, så er der ikke noget at diskutere. Hvis han ikke vil give det videre, så er det sådan, det er. Igen, så kan man selvfølgelig argumentere for, om han burde have givet det videre. Jeg synes egentlig, i hvert fald, måske ikke det første til 3-0, men i hvert fald det andet til 4-0. Der synes jeg godt, han kunne have givet det til enten Werner, eller i hvert fald Tammy Abraham. Jeg vil ikke have haft noget imod, hvis han har gjort det overhovedet, men jeg vil så også sige, at jeg har ikke noget imod, at han tager det selv heller. Overhovedet ikke. Og som sagt, jeg synes, det er fint, at spille Quetta lige går hen og lige siger, ja, du går lige væk derfra, Tammy Abraham, og det virker også til, altså, ja, det virker også til, at han ikke tog det vanvittigt tungt. Man kunne godt se, at han var frustreret over ikke at kunne tage det, men håber ikke, der sker med ud af den situation. Så vidt jeg forstår, så er det også blevet løst. Jeg vil bare lige sætte mine ord på det. Jeg synes egentlig ikke, at der er noget at komme efter overhovedet. Jorginho tager det, og hvis han ikke vil give det videre, så er det sgu bare sådan, det er. Det er jo altså, det er ikke for sjov, igen, at der er det her hierarki. Det er sat en årsag, og det er simpelthen nødt til at være der. Sådan er det. Så igen, jeg vil ikke have haft noget imod, hvis han havde givet det videre. Jeg synes, det kunne være virkelig fedt, hvis han havde givet det videre til igen Tammy eller Werner eller whatever, han har givet den videre til. Men da han ikke gør det, er der ikke endt at sige til overhovedet. Jeg synes, det er helt fair. Så det var bare lige mine tanker lige hurtigt omkring den situation i hvert fald. Men ja, anyways, lad os hoppe ind i præstationerne, eller hvor man ligesom skal sige, igen, jeg skal give en karakter. Igen, jeg kommer nok ikke til at give en karakter. Jeg synes ikke, det er så sjovt at give en karakter. Fordi det virker sådan lidt, så tænker folk bare, så ser folk bare karakteren, og så er det bare sådan lidt, nå, hvorfor har du gjort det og det, i stedet for, altså, jeg forklarer det, og så må I selv sådan, tænke jer til, hvilken karakter jeg vil give spilleren. Jeg føler, det er det bedste, også fordi, så skulle jeg sidde og gøre det på forhånd, og jeg kan egentlig godt lide bare at trykke start optag, og så faktisk bare køre igennem det, så basically, så lidt arbejde som muligt. Men ja, lad os hoppe igennem det, vi har altså den første Mendy på kassen, altså sin første Premier League kamp for os, og hold da clean sheet. Let's go. Endnu en clean sheet til Premier League indtil videre. Altså, okay, altså lad os så bare lige være ærlige og sige, Crystal Palace havde ikke et eneste skud på mål. Så det ville også være lidt mærkeligt, hvis han lukkede et mål ind. Men altså, det snakker vi ikke om. Det er rigtig, rigtig fint, han holder det clean sheet. Og jeg vil også sige, det er også voldsomt at komme med sådan en konklusion her, fordi det virker også bare som om man hater på Kepa. Igen, det er ikke min intention overhovedet. Det her, det er bare en teori, jeg smider derud, og så må folk gør med den, hvad de vil. Men man kunne jo også sige, at måske er det også en lidt mere en ro for forsvaret at vide, at man har en målmand som Mendy bag sig i stedet for Kepa, fordi hvis man ved, at man har Kepa bag sig, man ved, at hvis han, altså det her, det er jo literally sandt. Hvis han, så kommer et skud mod ham, halvdelen af gangene går det ind, halvdelen af gangene, så tænker man måske som forspiller, okay, shit, jeg må hellere passe på, at der ikke kommer et skud på mål. Men hvis man i stedet for havde en keeper, man tænker, okay, hvis der kommer et skud på mål, så skal han nok højst sandsynligt tage den alligevel, medmindre den selvfølgelig sidder oppe i top bins eller sådan noget. Så kan også være, at man som forspiller tænker, okay, så kan jeg godt slappe lidt mere af her, og sådan, altså, ikke være sådan alt for fokuseret på, okay, shit, jeg må ikke lukke ham her igennem. Igen, det er en meget voldsom teori, og det er slet ikke en konklusion eller noget som helst overhovedet, det er bare lige, når jeg smider dig ud. Det kunne være en tanke i hvert fald, fordi det kan heller ikke være helt tilfældigt, at den første fucking kamp i Premier League, efter vi har en ny målmand, at vi ikke har et eneste skud på mål overhovedet imod os. I don't know, I'm just saying, okay, I'm just saying, men det, ja, altså, ja, han er ikke en skid at lave, han kom ud, og han, det jeg faktisk godt kan lide, det er, at han viser sindssygt meget mod, når han kommer ud, og det kan jeg fandme godt lide, så fair play for det, først og fremmest i hvert fald, det er fair play, ikke så meget at sige til ham igen, det er svært at give ham en karakter, fordi what the hell, altså, hvad forventer du, at han gør, når han ikke har nogen skud på mål, men han spillede fint. Lad os hoppe videre til Azpilicueta på højre bakken, som jeg bare er kæmpe stor fan af. Igen, jeg har været lidt kritisk over for Reece James, specielt i sidste kamp mod West Brom. Synes bare, Reece James han er stadig som sagt lidt for ro, mangler lidt mere endnu Reece James, og derfor synes jeg, at det er helt fint, hvis vi smider Azpilicueta over på højre bakken. Azpilicueta har selvfølgelig ikke farten, og Reece James er måske også bedre, hvad kan man sige, teknisk. Altså, Reece James er bedre til indlæg og har selvfølgelig et vanvittigt hook med højre benet også. Så selvfølgelig er Reece James måske lidt mere teknisk, men rent, hvad kan man sige, spillemæssigt, taktisk, hjernen, der er Azpilicueta jo langt, langt bedre, også bare generelt forsvarsmæssigt. Så derfor synes jeg egentlig, det er fint, at Azpi får lov til at spille højre bakken, men jeg ser selvfølgelig også gerne, at Reece James, det tror jeg egentlig også Frank Lampard selv gør, at Reece James langsomt kommer ind på holdet. Så har vi Courtois og Thiago Silva inde på centerback.
Der er ikke så meget at gøre i dag. Jeg synes virkelig, at Thiago Silva så fint ud. Havde en takling, hvor han kom ned og interceptede den, hvor de var ved at spille sig igennem. Og ellers, altså han ser bare dominerende ud dernede. Det ligner bare, at han er, well, han er jo så også så gammel, så han har nok været vant til det i mange år. Men man kan bare se, at han har styr på det. Han spiller med sådan lidt, der er sådan lidt en swagger over ham, og det synes jeg er fucking fedt. Fucking fan af det. Og så Zuma ved siden af, som jeg føler helt sikkert, de to er vores faste makkerpar. Og så må det være Tomori nummer 3, og så desværre AC nummer 4. I'm sorry. Og så selvfølgelig Rüdiger langt væk. Hvad hedder det? Men jeg er virkelig stor fan af de to i hvert fald. Zuma også med et mål. Gjorde det fint. Ikke så meget at sige til det. Stille og roligt dag på jobbet. De gjorde det fint. Vi lukker ikke målen, så hey, hvad kan man sige? Så har vi 20-året på venstre bakken, som nok mange vil mene var vores man of the match i dag. Det er svært ikke at blive man of the match, når du som venstre bak holder et clean sheet, scorer et mål og laver et assist. Så er det sgu rimelig godt. Altså, så er det skåret ud i pap i hvert fald, hvem der er man of the match. Og jeg synes også, han fortjener man of the match i dag, efter kampen i dag. Føler han spiller en virkelig, virkelig god kamp, Chilwell. Altså, igen, defensivt. Ja, det er svært at bedømme så meget der, men altså, han er kommer med offensivt, scorer et mål og ligger et virkelig fint assist. Lavede sig det sidste, da han kom ind i sin første kamp for os mod Barnsley, så det tegner jo virkelig, virkelig godt i hvert fald. Lad os bare lige hurtigt få det afklaret i hvert fald. Virkelig, virkelig tilfreds med ham i dag, og jeg håber bare, det fortsætter. Virkelig, virkelig tilfreds over det indkøb, som jeg skrev på Twitter. Lidt sjovt, men også lidt seriøst, at han måske kunne vise sig at være vores bedste signing til her vindue her. Who knows? I hvert fald en kæmpe opgradering i forhold til Alonso og Emerson, men det var der vist ikke rigtig nogen tvivl om. Så har vi altså vores to defensive midtbanespillere. Vi kører simpelthen med en 4-2-3-1 i dag, hvilket jeg siger er det, vi skal køre. Jeg er så fan af den formation, fordi når vi kører det, så har vi de to defensive midtbanespillere, hvor vi i dag havde Kante og Jorginho, som jeg føler er det rigtige makkerpar, fordi jeg kritiserede sidste uge, at vi kørte Kovacic og Kante, fordi begge to er meget, meget, meget ens spillere, meget box to box, vil gerne lidt mere frem, meget sådan, altså god på bolden til at drible, og god til at bryde spillet, og sådan, er meget sådan resistant overfor, eller resistent for at bruge et dansk ord, overfor pres, hvor der føler jeg, at Jorginho er lidt mere den anden type, han er sådan, igen, står lidt mere tilbage, lidt mere dikterende, og med lidt mere spilstyrende, altså han er den, der får bolden i fødderne, og skal føre spillet frem ved hjælp af afleveringer, ikke ved at føre bolden frem med driblinger, som både Kovacic og Kante gør. Det er derfor, jeg synes, at han er den perfekte makkerpart til en af de to generelt, specielt Kante i hvert fald, synes virkelig, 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 de komplementerer hinanden godt. Så jeg er virkelig stor fan af, at vi kørte de to på de to defensive midtbanepladser. Kante, som altid, hold kæft, han er vild. Altså, der er bare ikke noget at komme efter. Kante, vanvittig spiller. Der kan ikke siges andet. Altså, hvad fuck skal jeg sige? Vanvittig spiller. Og så Jorginho i dag, som også var, hvis ikke var for Chilwell, så er, hvad hedder det, Jorginho i hvert fald mit, han er i hvert fald også mit valg til man of the match, som sagt, udover Ben Chilwell. Synes Jorginho spiller sindssygt godt i dag, har bare styr på det, er dikterende, og skruer selvfølgelig også to mål, så, altså, begge to på straffespark. Men stadigvæk, virkelig, virkelig fine præstationer af ham. Virkelig tilfreds med ham selvfølgelig også. Og så har vi altså, lad os tage de tre forreste midtbanespillere. Vi har de to kanter, som var Callum Hudson-Odoi og Timo Werner. Og man kan sige, Hudson-Odoi på vej væk, altså, hvem ved, Bayern München har åbenbart budt, de har tilbudt at låne ham. Og så har de muligheden for at købe ham for 70 millioner euro. Og det er lidt vildt, fordi det er kraftedme mange penge for så ung en spiller, og sådan også lidt unproven, føler det er en kæmpe sum, men vi har åbenbart angiveligt sagt nej til det, fordi Frank Lampard mener, han er en del af vores planer, og jeg har da sådan lidt, jeg kan sgu godt lide Cho, okay? Jeg håber for alt i verden, at Cho bliver den bedste fucking spiller i verden, altså det kan der ikke være nogen tvivl om, altså selvfølgelig håber jeg det bedste for ham, fordi han er vores spiller, fordi han er ung. Men igen i dag i kampen viser han mig bare ikke nok til, at han burde fortjene en startplads på holdet. Altså husk på, at vores vingpladser er vel egentlig, eller vores kantpladser kan man sige, er egentlig der, hvor vi har de fleste muligheder. Vi har Werner, der kan spille der, Havertz kan spille der. Mount kan spille der, Pulisic, det er hans position, Ziyech, det er hans position, og der er sikkert en, jeg glemmer, det kan jeg ikke lige huske nu, det er ret træls, men så er der i hvert fald selvfølgelig også som sagt Callum Hudson-Odoi, som kommer selvfølgelig helt sidst, når det kommer til de pladser, hvilket er
Virkelig ærgerligt for ham, men det er også derfor, jeg siger, altså, hvis han skal fortjene en startplads over alle de spillere, så skal han vise, hvad han gør nu. Fordi igen i kampen i dag, var han bare lidt for anonym, sådan lidt, ja okay, det er jo fordi, han spiller en dårlig kamp. Det er jo derfor, altså, come on, han spiller jo en dårlig kamp. Men han spiller ikke nok til at sige, okay, han skal starte næste kamp. Det er ikke det, jeg siger overhovedet. Altså, jeg ser helt klart, at det selvfølgelig er Ziyech, der har først og fremmest den plads, højre vingepladsen der. Uden tvivl, jeg føler, at han skal vise meget mere kalamstodøj, og det gør han bare ikke, hver gang han får chancen. Derfor føler jeg ikke, at han er god nok. Det er jeg ked af at sige, at derfor kunne måske have noget, altså have godt af at blive lejet ud til Bayern. Jeg vil gerne se det, det går være fucking sygt, fordi Bayern er jo et ret vildt hold. Men det ved jeg ikke. Igen, ret skuffet over Callum Hudson-Odoi, desværre. Sådan er det. Jeg føler, jeg siger hans navn mega hurtigt hver gang. Callum Hudson-Odoi. Okay, godt. Fordi hver gang jeg siger det, så er bare sådan, Callum Hudson-Odoi. Anyways, så har vi altså den venstre ving, Werner Borg. Det gør ondt. Hold kæft, det gør ondt at se Werner spille kant. Det er ikke det, han skal spille. Det er simpelthen ikke det, han skal spille. Lad mig lige tage den næste spiller, vi har på offensiv midtbanen, som var Kai Havertz, hvor jeg føler, at jeg så ham. Det er det, han skal spille offensiv midt. Altså, der er ikke noget at komme efter. I dag igen, det er ikke fordi, han spiller en sindssyg kamp, men jeg føler, at han viser virkelig, virkelig gode ting, når han er på bolden. Han viser virkelig meget kølighed, god til at finde rummene, og igen, jeg føler stadigvæk, at han mangler at spille med lidt mere sådan confidence, men jeg er sikker på, at det kommer med tiden. Det kan jeg selvfølgelig ikke blive ved med at sige, men igen, lad os nu lige se. Det er igen stadigvæk alt for tidligt, men det er i hvert fald bare min følelse omkring ham. Føler han spiller virkelig godt i dag, og offensiv midtbanen, pladsen, tieren der, er uden tvivl hans bedste plads at spille. Der er ikke noget at komme efter overhovedet. Og det er så også derfor, jeg siger, at hvis vi skal spille den her formation fremover, 4-2-3-1, som jeg føler er vores bedste formation, så skal Werner simpelthen ikke være kant. Han skal være op foran, i stedet for Tammy Abraham, fordi i dag Tammy Abraham ikke spiller igen. Der er ikke nogen af vores spillere, jeg føler, har spillet en dårlig kamp overhovedet. Men Tammy Abraham igen viser bare sådan lidt ikke rigtig nok til at være vores frontangriber. Han vinder straffespark, fair play for det, selvfølgelig. Men igen, han har en chance på et hovedstød, der bliver smidt ind af Hudson-Odoi, som han burde sætte ind. Det gør han ikke, fair play. Selvfølgelig skal man ikke forvente at score på alle sine chancer, men det er sådan, han burde score på, hvis han skal spille for os i hvert fald. Jeg ser gerne, at vi i stedet for, selvom det er en hård skæbne for Abraham, men jeg håber selvfølgelig, at han får flere chancer. Jeg håber selvfølgelig, at han slår igennem. Jeg kan virkelig godt lide, at han spiller. Men gerne fremover, så jeg, at vi havde Timo Werner op foran. Så kører vi selvfølgelig Pulisic på venstre kanten, og vi kører, hvad fanden hedder det, Ziyech på højre kanten. Ingen tvivl der. Så kører vi Kai Havertz på offensiv midt. Så føler jeg, at vi har. Der har vi i hvert fald en front 4, der kan noget. Er I sindssygt, men altså selvfølgelig, defensiv midtbane, det kan være alt mellem Kovacic, Kante, Jorginho, you name it, Loftus-Cheek for den sags skyld. Altså, der kan være meget forskelligt. Det kan rotere rigtig, rigtig meget i hvert fald. Og så firebackkæden, og der fortæller ikke nogen tvivl om det. Føler jeg har gjort rimelig klart. Hvad hedder det? Chilwell, Azpilicueta med Zuma og Thiago Silva inden foran på midten. Og så selvfølgelig Mandy i kassen, der kan heller ikke være nogen tvivl. Det er det, jeg føler i hvert fald. Det er den følelse, jeg står med, er vores bedste holdopstilling lige nu. Jeg vil gerne høre, hvad jeres bud er i hvert fald, hvis I har andre indvendinger at komme med. Det føler jeg ikke. Jeg føler, det er svært at komme på noget i hvert fald. Men sådan er det. Selvfølgelig er der også lige vores to udskiftninger. Der er ikke så meget at komme efter. De kom ind meget sent i kampen, begge to, hvor kampen var lukket. Ja, men jeg nævner dem bare lige hurtigt. Der var selvfølgelig Kovacic, som kom ind i stedet for Kante, og der var Pulisic, som kom ind i stedet for Callum Hudson-Odoi. Først og fremmest Kovacic i stedet for Kante. Føler jeg en fin udskiftning, og igen, det er også vigtigt, at vi får roteret de tre, Kovacic, Jorginho og Kante, og specielt, hvad hedder det, Kovacic og Kante rigtig meget, fordi det er to spillere, der løber sindssygt meget i løbet af en kamp. Det er, vi ser altså hver gang Kovacic starter, så går der altså sådan 70-80 minutter, og så bliver han skiftet ud, fordi han bare er en spiller, der løber så meget, og bare ikke har, hvad kan man sige, den stamina, den udholdenhed til at blive ved. Derfor føler jeg, at det er virkelig, virkelig, at vi roterer mellem specielt de to i hvert fald. Og så har vi selvfølgelig Pulisic, der kommer ind i stedet for Hudson-Odoi, som er så fucking lækkert at se. Altså, jo hurtigere Pulisic bare kommer tilbage og i gang igen, jo bedre. Så dejligt, at han kommer ind i dag. Virkelig, virkelig, virkelig stor fan af det. Og forhåbentlig er det bare et spørgsmål om tid nu, før at han er helt klar igen. Men virkelig, virkelig rart i hvert fald. Det var nok en af de helt store positive i dag. Også på trods af, at vi vinder 4-0.
Så yes, det var i hvert fald kampen her, og selvfølgelig hver gang jeg har gennemgået hele kampen, og hver gang jeg har gennemgået holdopstillingen og alt sådan noget der, så er der også lige en ekstra ting, jeg plejer at komme med. Jeg plejer at komme med sådan en pointe, jeg tager med fra kampen. For eksempel ligesom sidst kom jeg med pointen om, om det her med, om Lampards defensive organisation var god nok, you know. Jeg vil sige, nu kommer jeg med et andet punkt her, som er måske lidt farligt. Noget, jeg føler kan blive farligt. Det er også tidligt at komme med punktet, men igen, jeg gør det for at sætte det i dialog. Og så kan man tage den derfra. Det er jo ikke fordi, jeg siger, at det er sådan her er det, og det er bare mig, der har ret. Det er for at komme med et udgangspunkt i diskussion i hvert fald. Så lad mig sige sådan her. I dag igen dominerer vi. Vi slår Palace 4-0. Men hvor kommer målene fra? En venstreback, en centerback og to straffespark. Det vil sige, vi scorer faktisk ikke med en eneste af vores angribere. Og selv hvis en af vores angribere havde taget en af straffesparkene, så havde vi ikke scoret med en af vores angribere fra åbent spil. Hvilket er sådan lidt... Det er ikke for uroligende, men det er sådan lidt... I don't know. Altså, vi kigger også på vores tidligere kampe. Vi har for eksempel Brighton-kampen. Vi vinder 3-1. Hvem scorer der? Jamen, altså, det er Reece James. Igen er det et straffespark, og så er det Kurt Zouma, som endda bliver rettet ind til et selvmål. Det er sådan lidt... Altså, jeg ved selvfølgelig godt, der var 3-3-kamp mod West Brom, hvor alle tre offensive spillere scorer. Werner scorede i, hvad hedder det, i midtugen mod Tottenham osv. Så det er ikke fordi, jeg sidder og siger, at vores offensive spillere ikke scorer, men det er sådan lidt... De fleste af vores mål indtil videre er kommet fra defensiven eller fra straffespark, og det er sådan lidt en ting, hvor man tænker, igen, who gives a fuck, vi har vundet 4-0, altså det er fucking ligegyldigt nu. Men fremtiden kan det godt blive lidt svært, fordi igen i dag, som sagt, når vi kom for, altså når vi, specielt i første halvleg, når vi kom i angreb osv., så lignede det bare ikke rigtigt, vi vidste, hvor det skulle komme fra. Så jeg føler helt sikkert, at vi har noget at i hvert fald forbedre os på der igen. Det er bare min lille, hurtige lille vending, der kommer til sidst i kampen her. Men igen, altså hvis I føler, at jeg har rettet noget af det, jeg siger, så lad mig endelig høre det selvfølgelig. Og hvis I er helt uenige, så kan I komme med jeres modargumenter for det. Men det er sådan lidt en ting, der kunne være sådan lidt... Ja, man kunne godt være sådan lidt, hvad kan man sige, bekymret over det i hvert fald nu. Det er meget tidligt, men selvfølgelig er det en ting i fremtiden, der egentlig gerne... burde blive lavet fuldstændig om på. Men igen, jeg klager ikke nu. Vi får en sejr, og jeg er fucking tilfreds. Og jeg har sagt fucking sådan 40 gange i den her video. I'm so sorry. Hvis I synes, det er noget lort, så skal jeg nok skrue en lille smule ned for det. Men anyways, vi vinder 4-0, og jeg er tilfreds. Mere der kan komme, for vi får de 3 point, og vi får en knusende sejr over et ikke nødvendigvis let hold at slå. Så der er ikke så meget at komme efter andet end, ja, selvfølgelig er jeg på toppen lige nu. Men ja, det var altså det for... den her video her igen. Jeg glæder mig til at se, hvordan den her video kommer til at klare sig nu, hvor vi rent faktisk har vundet en kamp, og endda igen vundet en kamp rimelig komfortabelt. Jeg håber, at mit clickbait kan hjælpe mig i hvert fald. Nu må vi se, hvad der sker, men ja, for nu er der i hvert fald ikke andet at sige end tusind mange gange tak, fordi er ligesom alle sammen. Hvis I har nyt videoen, så glem selvfølgelig ikke at gå ned og smide et like på den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.